Dansk Vestindien er jo en interessant del af Danmarks historien. Og stort set alle kilderne til øernes historie før 1917, dem har vi i Rigsarkivet i København. I forbindelse med 100-årsjubilæet for salget af øerne, der har Rigsarkivet så rejst penge til at digitalisere alle de her vestindiske arkivalier, vi har. Og det betyder så, at der vil alle have fri og uhindret adgang til hele kildematerialet. Jeg tror, de fleste har den opfattelse, at det er noget utroligt støvet og kedeligt. Men det er rigtig spændende. Altså, det er jo ligesom en kriminalroman nogle gange. My primary focus was genealogy. And, you know, around here we said, don't air your dirty laundry. So it means that, you know, keep things hidden. So I think that's why it's even more important with these records, because that dirty laundry that nobody wanted to tell you about, it's there in the records. So. Den her lette adgang til Rigsarkivet giver jo nogle uanede muligheder for ligesom at komme virkelig til bunds i nogle ting. Når jeg er gået ind i det her projekt, så er det fordi, jeg har muligheden for at gøre det tilgængeligt for andre også. It's a very good thing that the records are being digitized, because it's not everybody have the opportunity to travel, to go to the Rigsarkivet, to experience researching in an archive. Jeg kan sidde derhjemme og lede efter tingene, når jeg har tid. Jeg behøver ikke bestille arkivalier. Det vil blive meget, meget nemmere at slægtsforske på den måde. Jeg håber selvfølgelig, at det vil blive meget, meget brugt, og det er jeg sådan set heller ikke spor i tvivl om.